Nå, vi spiller på en server, som hedder Crafting Blue. Og vi ham der forlorer med en tryllestav. Som sagt, det er spawn der. Og så vil jeg gerne lige gå lidt rundt i spawnen, så viser jeg tingene. Så har jeg lige marker. Hejsa. Ja, hejsa. Jeg kan flyve, hvordan jeg bedt om at få det. Og I får garanteret IP'en serverne. Men lad os tage et hus ad gangen. Jeg tror, det er en kirke det her. Er det ikke det? Jo, selvfølgelig. Jo, det er det kirken. Jeg så bare en bygget. Jeg var en af de første, der var i den nye spawn. Det her det er en ny spawn. Der står her. Kigger, læsler. Nej, det var så det. Det var sådan lidt kedeligt, men det går nok. Jeg skal ned til det næste hus. Okay, hvad for et hus skal vi tage? Skal da ikke tage noget hus? Skal ikke bare vise spawn? Altså skal jeg give IP? Jo, jeg var lige Og bygget i flyv spawn. bare. Det her har jeg bygget i spawn. Det er bare så grimt det her hus. Det er da helt vildt. Hvilket det her? Ja, det er en indhegning. For at gå ind for. Det der er. Det er jeg bygget. Lidt for multifarvet. Rigtig, eller Ja, lidt for mange farver. Ja, går nok. Ja, det er, jeg synes bare, det er en af de pæneste. Noget af det pæneste, der er bygget i spawn, det er den her. Nej, nu kommer der kraftigt en noob. Ja, kom væk for helvede. Der skal være nogen næste i filmen. Nej, det var noget, det lige begyndt. Nå, prøv lige at efter mig. Der skal også bygge noget herovre, der kigger jeg lige på. Det her år, det er ikke noget med spawn at gøre, men det her år, det har ikke noget med spawn at gøre, men vi tjekker det lige ud alligevel. Jeps. Hvad er det egentlig? Det ved jeg sgu ikke, det er ikke, man bygge. Jo, det er det der med Tasha. Med Tasha, det der kan man filme her. Nej, ja, de bor her. Er det Natasha, der bor her? Ja, de er faction. Friends? Ja. Nå, det er dem. Ja, altså den kan vi sætte ikke grief eller sådan noget. Ikke claim, så kan vi i hvert fald godt grief. Men reglerne er sådan, at man må ikke grief kisterne før, jeg ved ikke noget det før. Jeg ved ikke om det er det efter uge 8 eller sådan noget. Kan jeg ikke huske. Fordi de skrev lidt til dem, at vi kunne filme deres base. Hvis de nakker det, så nakker jeg bare dem. Hej. Rasmus, vi filmer. Prøv lige at sige det igen. Så fræk på stjerner. Ja, det er så Way 12, han gider ikke spille på serveren, men jeg bruger han hele tiden døde. Taber. Der er kæft så to. Okay, det er Nærland. sådan. Why, fuck. Gå lidt op i et jungeltræ. Jo, sådan lidt noget andet med spawn her. Sådan et træ. Hvorfor er det ikke noget tryk? Sådan. Og det er blevet nok en alt for god film, men det går nok. Det er ikke lige, hvad det der. Jo, det er herinde, hvor vi har drop party. Sådan en pæn fed. Og så har vi shops her. De der små hus der. Det er fedt nok. Så har vi det der. Jeg ved ikke hvad det er. Jeg tror bare det er sådan pintehus. Og ja, så har vi kran eller et eller andet der. Og så har vi skovhugger der. Herinde. Skal jeg lige op her. Lag sådan for mig, så der er en sådan en træ ind, sådan noget vand. Men nu går vi ind i spawn igen, så kan vi vise, hvor man nok hen baseret, hvor man starter hen.
Og der kommer selvfølgelig nogle flere film med Wave 12, måske Gums 2. Og der kommer helt sikkert også nogle med Dalton 85-70. Men her, okay, det der, det er ejeren, skal jeg mene, altså det bare noget, de er fake, de laver. Ja, det der, det er ejeren. Det ved jeg ikke, hvem det er. Men man spawner her. Lige her spawner man. Sådan der spawner man. Men det var alt herfra. Vi ses. Hej.